Kan du sige hej? Hej. Kan du vinke? Vi skal ud til en... Hej, velkommen til den her video. Vi skal ud til en sandpakke. Og derude. Hvad skal vi derude? Skal du se skulpturen? Vi skal se sandskulpturen. Kan du sige det højt? Sandskulpturer. Ja, vi skal ud og se på sandskulpturer. For hvor er sandskulpturen henne? Hvad? Hvor er sandskulpturen henne? Sand. Det ligger over i Ringkøbing. Ja, det ligger i Ringkøbing. Ja. Ikke? Nu gør jeg lige selfie-stangen lidt længere. Jeg kan køre over Herning også. Det er lidt længere. Ja. Herning Vil I tager kigge kun her? en halv time. Hvad laver du, Nico? Jeg filmer til YouTube. Jamen, den siger, den er cirka et kvarter Hvad længere. laver du deroppe? Vi filmer. Filmer? Ja, vi laver video. Hvad laver du helt deroppe? Laver du helt deroppe, Nico? Hvad laver du helt Hvordan går mobil? man skal ikke give sådan et og en selfie-stik. Nico, jeg gider at se, kan du bruge den der selfie-stang, fordi Cassandra vil også gerne have den. Jeg bruger den bare. Hvad skal du bruge den til? Bruge den til at tage billeder eller til at filme? Jeg filmer. Okay, og så skal du ikke sætte ledningen i. For så Det kommer gør der jeg ikke heller på. ikke. Og hvis du tager billeder, så er det godt, kan du sætte ledningen i. Fordi Ja. så kan du trykke på knappene til billeder. Jamen, jeg filmer. Dini? Sig hej. Så kører du bare stærkt. Nico, du kan bare trykke på den grønne knap. Nej, det gider jeg faktisk ikke. Hvor langt er det gået? 2 minutter. Du kan bare trykke på den røde stopknap. Nej, jeg vil ikke trykke på den røde stop-knap. Den er lige der. Åh, Den var stoppet. Og det er ikke at trykke på den røde stopknap. sig hej heroppe. Hej, Harpe. Hej, Harpe. Banana. Sådan der. Og så drejer vi lige nedad. Dini, kan du sige hej? Dini. Sig hej. Kan du vinke? Hej. Hej. Og så vil få en møs op på kinden. Møs. Kan du sige hej til mig? Kan du sige hej? Kan du sige hej? Kan du sige nej? Hej. Kan du sige nej? Hej. Ja? Kan du sige ja? Ja. Kan du sige vi ses? Vi ses. Tak for at I så med.